Velkommen til Aalborg University Business School. Bygningen bag mig, Klippestræde 2, er en af de to bygninger, hvor business schoolen hører til. Det er her, du kommer til at have store dele af din daglige gang på universitetet. I bygningen finder du blandt andet seminarrum, hvor du kommer til at have store dele af din undervisning. Derudover så har vi gode faciliteter til at studere. Eksempelvis i et af de grupperum, som du kan booke som studerende, eller i et af vores study areas. I Klippestræde 11 finder du en stor del af de professorer, som underviser dig igennem hele din uddannelse. Der er et åbent dør-princip, hvor du altid kan komme og få vejledning, uanset om der er tale om den generelle undervisning eller projekter. Derudover så er der også enkelte undervisningslokaler. Hvis du trænger til et afbræk fra at studere på de forskellige indendørsfaciliteter, så er der altså også mange forskellige udendørsområder. For eksempel så er der det her drivhus ude foran Klippestræde 11. Et par hundrede meter fra Klippestræde 11 finder du Klippestræde 5, som huser et af universitetets allerstørste kantiner, hvor du også kan købe en række varmeretter, sandwiches og meget mere. Udover kantinen, så finder du også i FIP 15 ligeledes Factum Books. Her kan du altså komme og købe og hente dine bøger fra pensumlisten. Har du brug for at finde nogle bøger til projekter, så kan du besøge Universitetsbiblioteket her på Krogstad 3. Her kan du få hjælp af bibliotekarer til at finde netop det materiale, som du har brug for. Udover det, så byder biblioteket på en masse mulige studieområder. Universitetet udbyder også IT-support, hvor du kan få hjælp til diverse problemer med alt fra din AAU-mail til programmer. Selvom Bedsterskolen primært holder til i Klippestræde 2 og 11, så vil du som studerende på erhvervsøkonomi altså også have en stor del af din undervisning her i det store auditorium på Niels Hjernesvej 8A. Har du en iværksætter i maven, så kan du på AAU Innovate få hjælp af forskellige forretningsudviklere, så du allerede under din studietid kan komme rigtig godt i gang. Udover det faglige studiemiljø, så er der også et veletableret socialt miljø med studenterforeninger, som planlægger både faglige og sociale arrangementer. På Aalborg University Business School så eksisterer der to studenterforeninger. Der er ISA og så er ØF, som repræsenterer henholdsvis erhvervsøkonomer og økonomer. Klippestræde 2 her i kælderen, som vi befinder os i lige her, så er der blandt andet fredagsbar, som hver forening holder åbent én gang om måneden. Det var det for den rundtur på campus. Tak fordi I gad at se med, og så ses vi på Aalborg University Business School.